Velkommen til endnu en succeshistorie fra de danske bymidter. I dag er jeg i Skælskør på Vestsjælland. Skælskør har 6.500 indbyggere, og vi står her på byens hovedgade, hvor vi skal høre om Galleri Købmandsgården. Købmandsgården har eksisteret siden 1996 og er en foreningsdrevet butik med kunsthåndværk og design af høj kvalitet. Den ligger på en af de bedste placeringer her på Algade og er en vigtig brik i byens by- og handelsliv. Når vi skal høre om Købmandsgården, er det fordi, den er et bud på, hvordan man driver en butik, der både er socialt og økonomisk bæredygtig, og som bidrager positivt til bylivet. Og den har endda gjort det i rigtig mange år, og det går fortsat godt. Jeg har sat Meta Molsted stævne. Meta, du tog initiativ til at starte Købmandsgården i 1996, og du er stadig bestyrelsesformand. Ja. Og vi har også nogle af de aktive i Købmandsgården med. Inden vi går ind, vil jeg lige fortælle, at Købmandsgården er organiseret som en non-profit erhvervsdrivende forening med ca. 35 aktive medlemmer. Og de arbejder alle frivilligt. Den modtager ikke kommunal støtte, men genererer indtægter fra kommission på de solgte varer. Og enkelte varer køber foreningen selv og sælger videre. Meta og de andre, vil I ikke starte med at vise os Købmandsgården og jeres smukke lokale? Det vil vi. Meget gerne. Lad os gå indenfor. Ja. Ja, ja, så er vi gået indenfor i Købmandsgårdens smukke lokaler. Og Anna-Lisa Larsen, vil du fortælle lidt om, hvad vi ser her? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne fortælle om noget af det i hvert fald. For eksempel her, der har vi noget keramik fra en kunstner, som har stillet det til rådighed for os. Det vil sige, at vi så betaler ham efterfølgende for det, han har, det vi har fået solgt. Rigtig mange af vores ting er faktisk sådan nogle ting, som, eller kunst, som at kunstnerne har stillet til rådighed. Men vi har også noget, der hedder egne varer. Og egne varer, det er for eksempel næsten alt, hvad vi har af glas. Det er noget, vi køber ind til. Plus lædervarer, for eksempel sådan en taske her, er også noget af det, vi investerer i selv. Og så sælger efterfølgende. Og så har vi også fået Inge Nierup Sørensen som den tredje aktiv med. Vi laver nogle særudstillinger, og det er mig, der arrangerer det sammen med keramiker Gerda Østergaard. Vi laver omkring fire særudstillinger om året med keramik, glas, læder, stof, tekstil, hvad vi nu kan få aftalt om. Og det fylder så omkring 20% af butikken, hvor vi så har sådan en udstilling i et par måneder. Og lige i øjeblikket, der er det en keramiker, som hedder Pia Bostrup, som laver sådan noget papirstønt porcelan, som er egentlig udgangspunktet foldet, ligesom man folder papir. Ja, og I er ca. 35 aktive her i Købmandsgården, fordelt på fire arbejdsgrupper. Hvordan fungerer det at være frivillig i Købmandsgården? Ja, det fungerer på den måde, at man skal have lyst til at være med. Og så henvender man sig til en af os her fra butikken, og så fortæller vi lidt om, hvad det vil sige at være aktiv her. Og der er meget at lære, så man kommer selvfølgelig på en prøve i en periode, indtil man selv føler, at man kan klare opgaverne på en af de dage, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, skrue. Og så på den måde kommer man så langsomt ind i det. Man siger selv til, når man synes, man er klar til at klare opgaven selv. Ja, og Bente, hvordan fungerer det med sådan en kollektiv beslutningsstruktur, som I har? Jeg ved, I har fire årlige stormøder, hvor I aftaler alting. Ja, det fungerer rigtig godt. Det er jo en meget flad struktur, og vi er, tror jeg, fire eller fem forskellige arbejdsgrupper, der hver egentlig har ret stor kompetence. Der er administration, der er nogen, der køber ind, nogen, der ordner særudstilling, og ja, jeg kan ikke huske dem alle sammen endnu. Men hver gruppe har meget at skulle sige selv. Selvfølgelig ikke alt, fordi vi er nødt til at samarbejde, for eksempel. Er der penge til at købe ind og sådan noget. Så, men det gør, at tingene glider på en rigtig god måde, og i en positiv ånd. Med respekt for hinanden. Ja, lad os lige høre, det er jo noget af bedrift, at Købmandsgården har eksisteret i den her struktur siden 1996. Lisa, hvordan fastholder man lysten og begejstringen hos frivillige eller aktive i så mange år? Jamen, altså, jeg ved egentlig ikke, hvad det vil sige, hvad det er, der sker, men
Jeg tror, det er den høje respekt, vi har for den enkeltes interesse i at være med i købmandsgården. Altså, at vi, det skal være sjovt at være med, der skal være respekt om det arbejde, man laver, og man skal have lyst til det. Altså, man skal have lyst til det. Det bærer det. Og at man respekterer de valg, der er truffet i de enkelte arbejdsgrupper meget højt. Og selvfølgelig kan man komme frem med kritik og så videre på stormøderne, hvor man så får det til at falde i hak på en eller anden led. Og så vil jeg sige, at man ikke, man starter som regel altid i en gruppe, der har eksisteret i et stykke tid, når man kommer ind i købmandsgården. Det vil sige, at man lærer ligesom måden, man gør det på. Og på den måde sker der ikke de helt store, kan man sige, forandringer på én gang, som ikke vi kan stå inden for alle sammen. Det er ligesom, det er en ånd, eller det er en måde at gøre det her, og gøre det her på, som man skal lære sig. Og ja, I deler lokaler ved Svenskør Bykontor, som både er byens turistinformation og eventkoordinering og tårholder på en masse aktiviteter her i byen. Jeg ved, at det giver en rigtig god synergi at dele lokaler med hinanden. Hvilke fordele er der i? Altså den første fordel, det er jo selvfølgelig, at vi på begge parters vedkommende får nedsat vores faste omkostninger til det halve. Det er jo en dejlig ting. Det næste, det er jo, at vi ved at hjælpe hinanden, så skaber det en synergi, så vi kan holde en lang åbningstid fra kl. 11 til 17. Og det ville vi ikke kunne, hvis ikke vi var sammen om det. En sidste ting er, at det, at vi har en ansat i bykontoret, der er en ansat i bykontoret, en, der er der hver dag, det er meget, meget vigtigt for alle os, også i købmandsgården, som kommer måske en gang om ugen eller en gang hver anden uge, så er der en, der ligesom er garant for, at der bliver en kontinuitet i foretagen. Meta, her til sidst, hvis man gerne vil lave en foreningsdrevet butik og et galleri eller købmandsgården i en anden by, hvad er så vigtigt at tænke på for at lykkes med? Så er det vigtigt, at man fra starten tænker på, at man virkelig vil lave det sammen. At der ikke er bare en, der vil gøre det, og så tænker, at jeg kan få en hel masse til at hjælpe mig. Man skal gøre det sammen, og man skal være indstillet på at respektere hinanden. Det er det aller første. Så skal man også være indstillet på, at dem, man laver det sammen med, de skal have en handlefrihed, så der kan komme nogle idéer på bordet. Så er det også vigtigt, at man gør det for sjov, at det skal være virkelig noget, alle har lyst til. Man skal styrke fællesskabet også. Det er også en vigtig ting. Og så skal det være professionelt og seriøst. Det er ikke sjovt, hvis det ikke også er professionelt og seriøst. Vi vil gerne fortælle lidt mere om det, hvis der er nogen, der er interesseret. Eller bare ring, så kan I komme og besøge os. Tak. Det var Galleri Købmandsgården i Skelskør. Jeg tager med mig herfra, at en butik, der drives af frivillige på foreningsbasis, kan være attraktiv på lige fod med byens andre butikker, og den kan være økonomisk bæredygtig over mange år, også i en mindre provinsby. Og hvis de frivillige oplever en glæde ved at være med, så bliver de ved i mange år, og at den sociale bæredygtighed er fundamentet under den økonomiske bæredygtighed. Tak fordi I lyttede med.